Tag YouTube. Sjælpe Borg. Jeg skal lave gederodeo for den hvide, der kommer her. Kan I se den der? Den skal jeg lave gederodeo på. Det skal nok blive sjovt. Ja, hvis du kan fange den. Ja, hvis jeg kan fange den. Tæt på. Så tag den plattet. Nå, men det er ikke synd for den hvide. Ej, okay. Fuck, jo, det er så fedt. Ja! The Goat Challenge. Den er ja! Gasser! Og bare lige så I ved det, han sidder ikke på den. Ej, jeg sidder ikke på den. Men jeg går der alligevel. Det var den der. Jeg skal lige ringe. Ja. Nu pisser den. Det var meget sjovt. Det var det, jeg havde lige nu, tror jeg faktisk. Eller, jeg kan egentlig fortælle, hvad jeg laver. Jeg er sammen med 2 venner. Jeg er sammen med Skattemus, eller hvad jeg kalder hende. Det er godt, Skattemus. Og så er jeg sammen med Miko Tigo. Miko Togo var det godt nok. Sammen med Miko Togo og Skattemus. Miko Togo, gå væk. Gå væk, Miko Togo! Nå, ja. Hey, du skal ikke sige, at jeg skal gå væk. Synes også sådan. Hey, det var mig, der havde ideen med at lave en vlog hernede. Det er mig, der havde det med at lave gederodeo. Nå, men Skattemusen går lige går lige Berline. Men det var det, jeg havde for i dag. Eller, ja, for i dag. Så jeg er stadig i gang med min vlog. Nu sidder vi godt nok og spiser chips. Jeg gør. Eller han gør. Han gider ikke dele. Han gider ikke dele den nære røv. Men jeg er ked. Jeg må ikke få nogen, men hun må. Okay, her. Jeg er også skattemus. Ja, det er rigtig skattemus. Se jer, I må godt få nogen. Her. I kan... Smager det godt? Og så nu må du gerne få dem. Nu har de nemlig slikket på dem. I kan lige få lov til at se, hvordan gedernes indhegning den er. Det er faktisk et ret stort sted, de har. Der har de også nogle huse herinde. Den har lige skidt. Ja, der er en, der lige er skidt. Det er sådan lidt ulækkert. Jeg har faktisk nogle fine legeting. Her. Se der. Så er der deres huse her. For det meste så sidder jeg faktisk heroppe. Ikke? Jeg sidder meget heroppe. På det ene af gedernes tag. Så kommer gederne løbende der. Ja, det løber godt nok ikke. Men vi går også alle sammen meget på line rundt her. Rundt om indhegningen. Det er meget, meget sjovt. Så, men I kan jo bare komme ned. Det er i Hangård i Odder. Så kom, hvis I har lyst. Ja. Hold din kæft, din lille lort. Hvad er det, du har? Kom tilbage. Kom tilbage, din lille lort. Kom tilbage, din lille lort! Din lille lort, kom her! Det er faktisk det, jeg vil sige herfra. Nu har jeg ikke mere at lave her. Jeg tror snart, vi går tilbage. Men vi ses jo på YouTube igen i morgen. Vi kan også ringe til nogle af vores venner. Nej, røv, mand! Jeg har et tegn. Vi ringer ikke til Snore. Og så med Nico. Det var også Nico, jeg Ja, det må sige, vi ringer til mig. Hun bor i Hov. Og så nej. Nå. Vi ses en anden dag. Eller i morgen. Så sætter jeg jo en ny video ud. Jeg har sagt, at jeg vil sætte en ny video ud hver dag. Så
Men jo, på din har jeg. Som jeg sagde, så er vi på vej hjem nu. Så jeg kan lige se noget af det. Skattemus her. Hun skal sove hjemme med mig. Fordi... ja. Nej. Hun har en anden, hun gerne vil have. Og jeg er ikke Ja, som jeg gerne vil have, men som ikke vil have mig. Og som hun gerne vil have, men ikke som men han vil ikke have hende. Og jeg er ikke rigtig på udkig efter nogen lige nu. Så. Hjælp os! Men ham der, den bitte der, han vil altid gerne have nogen. Han er meget det. Han kan ikke lige at blive kaldt den bitte der. Ligesom vores gode ven. Ligesom vores gode ven, han kaldte ham også bitte. Men vi var hjem. Jeg bor et... Eller... Ej, har du prøvet at se den der Du er min skattemus. Har du Mig og prøvet at se Mikko. den der fucking mærkelige kat? Nu er vi indenfor, og så siger jeg farvel. Vi er ved at skubbe. Men jeg sko af, så. Vi ses.